du klar? Ja, jeg har ventet på dig hele morgenen. Jeg har ventet på dig hele mit liv, Kent. Kasper, vi skal ligesom med det her LED-lys lave færdigt på den knald. Vi fik det sat på her om bagpå. Begge sider. Og vi får sat det på nedunder. Så har vi trukket ledninger til det. Så det skal vi lige have sat sammen. Så har vi trukket en ledning til vores... vi skal have et strømudtag under sædet. Og vi skal have et strømudtag herover. Det skal vi også lige have lavet færdigt med ledninger. Og vi skal have sat vores kontakter på. Ja. Til det formål har jeg været ude og hente frontskjoldet, så du lige kunne måle op. Ja, måle op. Vi skal i hvert fald bare se, om vi kan få dem sat nogenlunde, så der er noget plads inde bagved. Jeg husker, der var en, der engang lige borede igennem der, hvor det beslag her det er. Kan du huske? Kender du ham? Ja, men jeg kan godt huske det. Vi kan vide, at vi skal lige bore 2 huller, så vi kan sætte nogle kontakter på. Vi har gjort rigtig lækkert. Så er de der klar til Top Gun-kontakter. Spidse. Så jeg lige havde vidst, det var, der sad sådan et beslag lige herinde på den anden side af skjoldet. Der. Nogle gange så vågner jeg op om natten badet i sved, og tænker kun på det øjeblik. Men det kan egentlig godt være, at vi skal sætte dem her, sådan at vi sliver det væk på den her også. Det var træls at få dem sat for langt ned, synes jeg. Ej, de skal jo være til at nå. Jeg tænker, hvis de kommer til at sidde her, der passer op med det lige oven dem. Jamen, du kan lige så godt bare skære af. Det fede er, at det beslag det bliver kun brugt til naked-modellen, og i og med, at vi ikke har noget at bruge den til, så går den bare af. Det bliver på øjemål, det her, Kasper. Skal være 12 mm. Jeg har lige været samlet en udstilling, jeg skal tage produktbilleder af. Hvorfor filmer du ikke? Jeg laver jo ikke noget. Den er fin, ikke? Hvad er det? Det er et strømudtag, vi skal bruge til at sidde her. Prøv lige at åbne den, så man kan se. Wup. Det er fedt med den der hæt over, så der ikke kommer vand i. Det er rigtig fint. Og så er det med sådan et lækkert stik nede. Ja, så man mindsker chancen for, at der går vand i. Det er jo egentlig mest det. Det kan ikke helt det, jeg er kommet om her. Det er bare fordi, at jeg vil ikke have de strips til at... Er der en hjelmkasse med tilhørende USB-stik på vej igennem lokalet lige om lidt? Det kan godt være. Kan det accepteres, det her, Kasper? Sådan som det er monteret. Ja, det er mega godt. Det skal bare Fedt med den der hat på, at man lige kan lukke af for skidt. Man ser, hvordan du har sat det på her. Det er bare 2 strips. Altså, for satans ikke, der fandt det strips. Hvad skulle vi så gøre? Det gør det i hvert fald lidt nemmere nogle gange. Det er noget, der skal ind her nede omkring. Ja, nu skal vi have strøm ført ind til selve den brick derinde. Ja, og der er vi nødt til at lave ledningen lidt længere, sådan at man har en mulighed for at tage sædekassen op og pille stik af. Sådan man kan få det med af. Ja. Ligesom du skal til at klippe ledningen på sådan en bump, mand. Ja. Vi kan selvfølgelig bare kunne bruge hullet lidt større. Det skal godt nok være stort, hvis den der skal med igennem. Ja. Men det kunne man godt gøre. Hvad er det her til?
Det her, den der, du vikler rundt om. Hold nu kæft, jeg kan bare høre på dig, når der kommer sådan en eller anden crap. Så snakker vi ikke mere om det. Ikke hvis du ikke vil have det. Jeg ved, hvad den er til. Hvad er den til? Det er jo det, jeg var ved at prøve at fortælle dig før, om du afbryder mig. Nå, hvad er den til? Det er til tændspolen, Kasper. Det var fordi, vi lånte tændspolen på et tidspunkt, så vi skal bare lige have en nys, hvor jeg har fået den hjem. Har du den liggende? Det har jeg. Skal jeg hente den? Nej. Wup, hvor er kameraet? Jeg kan da godt forstå, at det har taget lidt tid, det der kontaktværk. Shit, man, det ser omfattende ud. Skal jeg lige nogle ledninger i den også? Nu er det spændende, om det virker. Ja. Er du klar? Dun, da, da, da. Hvad sker der igen? Vi skal til at lave gitter i vores kuglespoiler. Jeg synes, det skal vende sådan her. Ja, det skal være sådan, at vandet det render ud af, når det render. Ikke? Ja. Til det her, der kan man også godt bruge en skævleder. Ja, det kan man sagtens. Kunne du tænke dig at lave en limpistol? Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Men jeg har lige præcis en limpistol stående herovre. Så kom den på banen igen. Den uundværlige limpistol til den her opgave. Ja, den er i hvert fald uundværlig. Det ser da sådan rimelig ondskabsfuldt ud, det der, okay? Det bliver da rigtig godt. Det er fedt, det gitter der. Det er ligesom om, det er lidt lettere at forme faktisk, fordi det er lidt mere robust end det andet. Ja. Det fine, det giver sig utrolig nemt. Ja, der skal man virkelig passe på, hvad man laver. Man kan nemt komme til at bøje de der masker også. Det sker ikke sådan lige ved det der. Der er lidt mere... Jeg brugte nu alligevel lidt tid på det på jokken også. Satte vi det ikke i dernede i bunden, det sådan husker jeg det. Okay. Det brugte vi noget tid på. Det blev overhalvt godt. Jeg synes i hvert fald lige, det var det, der var pænest. Ja, det ser da bare totalt fag ud. Jeg lige står og rode lidt med det her, for at få det til at sidde sådan nogenlunde indtil. Det bliver mega godt, det der.
blev da mega flot, Kenneth. Det blev rigtig godt. Godt. Kenneth, vi ses i morgen. Vink til mig. Ses i morgen. Ses. En ny dag og brund, Kenneth. Skal jeg i gang, Kasper? Kenneth, der sker noget vildt i dag. Du har i hvert fald glædet dig rigtig meget til den dag. Ja, selvfølgelig. Det er spændende at se, hvordan det hele lige kommer til at klappe sammen. Jeg er nu også spændt på at se den med skjold på. Ja. Det er meget. Skal vi hente dem? Jeg tænker, hvis du nu finder tingene frem, så piller jeg lige sædekassen af, og så er vi klar til at skrue på. Yes. Så prøv at finde tingene frem. Så blev det afsløret, Kasper. Så bliver det simpelthen afsløret, ja. Den grå farve er en, man kan købe på hjemmesiden. Mm. Kasper han kommer lige med et link ned i bunden. Ja. Det blå, det er noget, vi har fået malet. Det har været over ved autolakerende også. Dem ser man jo ikke så mange af igen. Sådan i sølv. Nej, det er lidt synd. Tænker vi, at det er. Nu må vi se. Vi tror, den bliver rigtig flot. Ja. Vi håber, at I er lige så psyched over det, som vi er. Vi er i hvert fald oppe at køre over, hvis I laver den her. Kasper, han har glædet sig rigtig meget. Vi er da også spændt på os selv at se, hvordan den ser ud. Mm. Fed. Vi har jo de der lygtestaferinger, tror jeg, de hedder inde på hjemmesiden. Men dem har jeg egentlig været ude at finde frem. Er det ikke nogen, du lige gider at smække på? Det kan jeg sagtens. Fed. Du kan bare komme med. Vi flytter lige lyset. Jeg husker det, som om vi klippede dem ud. Og det er i hvert fald også min erfaring, at det er det nemmeste. For god undskyld kan vi lige skynde os at sige, at de kan jo rigtig nemt pille af dem her, hvis man ikke ønsker, hvis det ikke lige falder i smag hos den, der får maskinen. Og du klipper dem altid ud, Kenneth? Jeg synes, det er lidt nemmere at styre, når man sætter dem på, når man har klippet dem ud. Mm. Ja, i hvert fald, hvis man vil have det der overførselspapir der, hvis man skal sige det sådan. Ellers så kan man jo bare pille dem af, de er jo skåret ud. Ja, det er de. De sidder ikke på et stykke klart. Og så giver du dem lige med en gang bremserens, inden du... Ja, det har jeg gjort på lygten. Ja. Bare lige for at tage de sidste fedtrester, så de bedre kan hænge fast. Det er jo tråd med det, vi har lavet her, og nu er det lidt svært at se med lyset. Men med den her midterstafering her, som ligesom deler op. Og det hele er jo bare klister, og det er meget, meget nemt at pille af, hvis man ikke lige følger det. Så skal der bad eyes på. Det er jo sådan lidt mere, fordi der skal man jo lige selv beslutte, hvor galt den skal se ud. Eller trist, eller sur, eller... Hvis du kan ramme den streg der. Du kan også sætte den midt imellem. Ej, så bliver den sgu for lidt sur. Jeg ved, det styrer du. Nej, det lyder det jo egentlig ikke helt til at gøre. Nej, det er da rigtigt. Ja, der er lige lidt en fin motorik. Alle boblerne, Kasper, det er med i prisen. Ja, følger mig. Prøv at høre, jeg er med på, at det ikke er lige så fedt, som når man får det lavet rigtig pænt ved en maler og får det spartel og glasfiber og jeg ved ikke hvad. Men jeg synes faktisk, det er en fed mellemvej, hvor man rigtig nemt kan gå tilbage, hvis man fortryder. Det er rigtigt, Kasper. Nå, Kasper. Vi har sat noget af det her sammen.
vi fået hele LED-pakken. Resten af vejen rundt. Skal den ikke have forhold til per LED'er? Jo, selvfølgelig skal den ikke have. Er vi glade? Jeg synes, det er fint, Kasper. Jeg synes, det er flot. Hvis der er nogen, der har brug for hjælp til udluftning af bremser, så laver vi en guide i det første vinterprojekt. Det kan Kasper lige linke til nede i bunden. Så kan I gå derind og kigge det. The one take, Mr. News. Og så igen, er du klar til at gå videre? Ja, jeg er klar. Du er klar. Men det er Corona-testet og det hele. lige mens du var over at blive testet, der var jeg lige ved at finde den hjelm. Jeg tænker, at vi skal give med. Ja, det var mega flot. Så det passer meget godt sammen. Relæt derovre, så bliver du med dig. Ja, hvis der ikke er en eller anden mongo, der har haft det skilt. Okay. Ja, de kan også godt finde på at mørne i de remme der. I den rem, så falder de af, så ligger de bare ned oven i ledningen. Jeg synes virkelig, det er en flot farve, den bruger. Ja, husk at fortælle os i kommentarfeltet, hvorvidt om I er enige, om I synes, det ser fedt ud, eller I har valgt noget andet, og hvad I har valgt. Så nu er det jo ligesom sket, men derfor er det sjovt at høre alligevel, hvad folk de tænker. Bestemt. Og sådan med hjælpen derovre. Hvad siger I til det? Er det noget, man kan finde på at køre med? Prøv lige at holde ved det der skjold her. Det kan du godt lige lave lidt, ikke? Når du står her alligevel. Det var også. Jeg har faktisk heller ikke tænkt på, at vi skal have nogle spejle på. Skal det bare være de originale, eller hvad tænker du? Men det har jeg faktisk godt tænkt på, om vi skulle have spejle på, eller hvad vi... Hvad tænker folk? Skriv i kommentarfeltet, hvad I synes, vi skal sætte på. Så kan vi jo da med gerne lige se, hvad der er stemning for. Vi kan også sætte 2 store projektører på fra Scania Wavis her. Jamen, vi har været de der fra Ape. Kan de ikke sættes oven i spejlet? Jamen, det gør jeg ikke. Det har jeg ikke lyst til. Nej, det skal da ikke sætte. Det kommer ikke til at ske. Det er ikke lige det look, vi går efter. Nej. Og men jeg godt kan forstå de der drenge, der bor ude på landet, der sætter noget ordentligt lampetøj på. Det kan jeg. Fordi det er faktisk et spørgsmål om sikkerhed. Det var sgu godt, det her. Ja. Jeg ved ikke, om vi skal sætte udstødning på, for lige at... Sådan den er lidt mere komplet, når vi så får det sidste skjold på. Go nuts. Ja, men hvorfor er det ikke den originale knækudstødning? Det er fordi, at den er godkendt med den udstødning med de numre, der sidder her i. Vi har endda spurgt over ved importøren, og de siger, at det er stadigvæk lidt en gråzone. Vi kører den sikre med det her. Var det mig selv i fritiden, så havde jeg sgu ikke have nogen betænkelighed ved at sætte den originale på fra den anden. Det havde jeg. Men der er rigtig mange meninger omkring det. Vi spurgte ved importøren. De sagde, at den er godkendt med den udstødning her, så det er jo det, de vil stå indenfor. Og så stoppede forhandlingerne ligesom der. Ja. Så vi sætter den her på.
Hvorfor? Prøv lige at kigge ned i tanken. Den tør. Det er fordi, man kan se, der er lagt til blank over. Nå, for Så er kraftedeme ligesom en kat pæs i morgenskin. det kommer fra det. Jeg kan huske, hvor fanden jeg var, da jeg hørte den. Det lyder bare fedt. Ja, det er fedt. Damn. Yeah. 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 Er du klar, Kasper? Ja, du har fundet bagagebær frem igen. Yes, det har vi også fået malet. Mega flot. Når man så skal sætte det her på, så findes der jo, eller der skal sidde sådan nogle bøsninger ved de bagerste boldene. Det er 8 mm de bagerste, og de forreste 6 mm. Hvis man nu har fået dem smidt væk, eller de er godt grimme, dem man har, så kan man købe dem. Vi har dem inde på hjemmesiden. Kasper kan lige linke til det nede i bunden. Ja. Der er rigtig mange, der kører rundt med de forkerte ting her. Altså, ser mega godt ud. Det synes jeg. Ja, jeg synes også, det kan noget. Kasper, vi skal have monteret noget batteri, og vi har selvfølgelig nogle ting, der bruger noget strøm, og der kommer mere på, der bruger strøm i et af de næste afsnit. Det, der kan være problemet på sådan en scooter, det er, at batteriet er ikke ret stor, og der er ikke ret meget kapacitet på sådan et. Man kan selvfølgelig sagtens bruge de ekstra ting, man monterer, men man kan godt have brug for at lade på det, måske om natten, når man ikke kører på scooteren. Så kan man købe en lader, man lige kan plukke i et stik, og så kan den stå og lade inde i en skur, eller hvor man har mulighed for at få strøm. Så det vi gør, det er, at vi sætter batteri på, og så monterer vi sådan en lader her, eller stikket. Der følger et stik med til batteriet, Ja, det gør der. når man køber sådan en lader. Og det sætter vi bare ned under, sådan at man har mulighed for at lige at klikke den i, når man holder om natten, ikke? Og så passer den bare sig selv. Så kan man bare rykke det ud om morgenen, når man kører. Ja. Hvad nu kan, når, eksempel nu tegner jeg lige til nej. Hvis nu man er i skole, og der er nogle kloge typer, der lige er hen og tænder ens neonlys, mens man er i skole, så kan man jo ikke styre sit forbrug, mens man ikke lige er ved scooteren. Det vi har sat på her, det er lavet sådan, at det kun virker, når der er sat tænding på. Så altså nøglen den skal sidde i og være drejet, for at det virker. Så selvom der kommer nogen, der gør sådan her, når man holder hen i skolen, så sker der ingenting. Og de strømudtag, vi har lavet, de virker også kun, når der er sat tænding på. Smart. Yes. Vi vil bare lige finde ud af, hvad med det her, hvor vi vil have det hen. Om vi skal have det nedunder, eller vi skal lave sådan, at det ligger heroppe, eller jeg tænker også, at man skal til at pille det her af, så man får det brugt. Nej, det tror jeg ikke. Så skal det ligge herovre under. Og det kan ikke sidde i sædekassen ved siden af vores Oxford. Nej, men det kan da ikke så langt. A few moments later. Nå, Ken, hvor sætter du det laderstik? Så vi sætter det herovre ved sidestøttefoden. Så må du bruge den bare til at trække den igennem. Ja, det var det, jeg tænkte, om jeg lige kunne. Ja, den skal jo også lige et stykke ud i ham. Sådan der. Gør det noget? Prøv lige at komme her. Jamen, det synes jeg, det er fint. Og den er sådan en fin hæt på, sådan noget, så man kan skærme den af for vind og vejr. Så jeg forventer da, at det bliver en scooter, der bliver brugt. Og der er hovedet. Så. Så tror jeg godt, det kan skrabbe af med her. Kom der laderstik på. Godt være det svært at se. Den sidder lige der. Så er batterirummet pakket. Gummihætten, den kan altså ikke sidde ordentligt ud over pladsen, når det er C6-stik, der er det på. Men ingen ko på isen. Ja, det var godt, den ikke kom derind. Det er for bøvlet. Ja. Det må man selvfølgelig selv. Men bare en ørn til ikke at smide den skrue der væk. Så. Jeg lægger det ud til, Den heldige winner. til resten af det vedkommende får med. Jeg ved ikke, vi har nævnt det. Hjelmen har vi fundet frem. Den står her. Der er en LS2 Chromo i fluo gul. Og så er det med et iridium blå visir på. Mega fed.
Ej, hvor fint, hva'? Ja. Så fik vi ligesom skjolde på. Ja. Den blev... Altså, vi synes, den er blevet rigtig flot. Det er fedt at se den med nogle skjolde på igen. Ja, Det blev godt. det er rigtig godt. Nu har vi ligesom ikke rigtig mere lige for den her gang. Næste gang, der skal vi lige have lavet helt færdigt med de sidste detaljer og så videre. Og så bliver der en ting, I kommer til at kan vinde. Selvfølgelig ikke scooter, men en lille sidegevinst. Nej, scooteren den kører i en giveaway for sig. Ja. Link i beskrivelsen. Men det gør det, Kasper. Jo, Vi ses næste gang, ja. vi ses næste gang. Kan du lige komme lige ud i? Så vi lige kan se forlygten. Nej. Der er ingen benzin på. Så det kan jeg. Okay, link.